Sammen med sin mor, og så er det kun spørgsmål, at man. Jeg kan spørge sådan en kæft ham med. Jeg kan spørge sådan en kæft. Og der er der nogen, der købte en pitbull og råkæft. Ja. Det var en mor. Nej, det var jeg. Nu smager jeg. Og der tog den lige så rød. Den lyste på bil. Hvad gør du om, eller iskant til kæder? Den er lidt mere drukkina. Hvis du tænker nummer 2. Næs, vil du med i min politibil? Nej. Jeg kommer og anholder dig, Niklas. Jeg synes, det smager fint nok. Ja, fordi vandet sutter alle på én gang. Ikke på alle én gang, men... Og næste, du skal have ind i min... Næste, du skal have ind i min bil, når jeg kommer hen til dig. Ikke, Niklas? Næste, du skal have ind i min bil. Oh. Jeg har noget... Mathias, lad være med at hoppe i sagen. Åh, ja, baby. Sådan. Så har vi lige Mathias også der. Jeg skal op til mig. Jeg skal op til mig, jeg er 20. Jeg synes, jeg ikke kører den samme bil som mig. Wow, wow. Der er du, jeg så dig. Jeg kan se dig. Hvad er jeg helt på? Norm, han kører ind i træet. Og Niklas. Næste kører bare ring dig af din bil. Stop, det er politiet. Han skal lige gøre mig til politiet. Okay, vi siger bare, at det er politiet. Hey, det er politiet. Skynd dig. Du står lige lidt i vejen, Mathias.